Henrik Arildskov og Per Jensen er igen i haven, som sædvanligt med gode og aktuelle råd for både øvede havefolk og de glade begyndere. Velkommen i haven, hvor gartner Henrik Arildskov er i gang med at vande sine gulerødder. Ikke med rent vand. Nej, Per. Sådan en god blanding her. Lavet af den plante, ukrudtsplante, som hedder regnfand. Der står ude i grøftekanterne nu i massevis med de her flotte gule blomster. Det jeg gør, det tager hele planten og skærer den i små stykker som det her. Putter den i vand, lader det vand trække 1 til 2 døgn. Så stinker det langt væk, og hælder du det ud ved dine gulerødder, så desorienterer du gulerødsfluerne, når de kommer. Desorienterer, det er et fint ord. Ja, men de kan ikke finde ud af det. Nej. De tror ikke, det er gulerødder, og så vil de ikke lægge deres æg der, og så slipper du for orm i gulerødderne. Kan man bruge det andre steder? Alle steder, hvor man synes, at man vil være fri for kravl og skravl i jorden, der er det her effektivt. Og vande det ud, men du kan også hænge det op. Ja, man kan altså i planten i drivhuset, ja, det har jeg godt set dig gøre. Ja, Henrik, vi kan lige, inden vi skal besøge en meget spændende have, når Sundby nå et par spørgsmål. Jeg prøver lige at finde Bruno herhenne, så vi kan vise billedet. Det er en seer, der har været sydpå og fået frø af en plante, sået. Spørg, hvad hedder den plante? Den hedder Ricinus, og det er en olieplante, det er for den, man laver amerikansk olie af. Og det han spørger om, det er, kan jeg overvintre den? Jamen, så skal den ind, for den tåler ikke frost. Det er en tropisk plante. Godt, og vi tryller lidt og kommer frem med et nyt billede, som er agurker. Ja, men de ser lidt mærkeligt ud, Per. De er fyldt med pigge, og vedkommende spørger, kan man spise de der agurker? Ja, det kan man. Det er asiatiske agurker, og de får, det vender så forkert. Ja, jeg tænkte det. De får pigge, med bare at skrælle dem, så smager de fortrindeligt. Det kan man godt, med andre ord. Godt. Vi har besøgt en meget spændende have, en, kan man godt sige, gammeldags have, som du er vildt begejstret for i Nørre Sundby. Jeg har cirka 125 krukker i haven. Hvad har vi her? Der er det et hvidt og et gråt bed, og der er lammeører og Bethlehemstjerne. Ja, lammeøren her. Ja. Den er jo flot. Ja. Og de der sølvagtige blade. Ja. Og så har jeg hvid digitalis, men den kommer ikke i blomst i år. Den har jeg sået her i foråret. Ja. Ja. Og den skal jo normalt først blomstre anden år jo. Ja. Men du laver jo ikke bare planter ved at så. Du laver jo også stiklinger. Ja. Det er en lille stikling, en troldepil, den der. Mm-hmm. Så. Den skal nok komme godt i gang. Ja. Den er overvintret i den krukke der, det kunne den godt tåle. Ja. Jamen, de er rimelig hårdføre, det er de. Ja. Og så en der, den må du altså have ind om vinteren. Ja, det har jeg også. Jeg tager den ind, inden frosten kommer. Ja. Og så tager jeg den ud, når der ikke længere er fare for nattefrost. Okay. Det er oliventræ. Ja. Har du høstet på den nogensinde? Nej. Der har aldrig været frugter på den. Nej, men der er jo da blomsteranlæg her, kan jeg se. Ja. Så det er muligt at få nogen i år. Ja, jeg har ladet mig fortælle, at den helst skal have frost, for at den sætter frugt. En lille smule frost. Ja. Ja, det er rigtigt. Så. Og så har du en anden ting, som jeg ikke har set i potter før. Ja, det er matrim. Ja, en fortrinlig plante. Ja. Jeg ved ikke, om du er klar over, at du kan bruge den til mange gode ting. Nej, det er jeg ikke klar over. Jeg ved, det er en urt, men hvad man kan bruge den til, det ved jeg ikke. Når nu den er afblomstret, så kan du skære toppen af dem. Ja. Du kan tørre dem. Du kan hænge dem op inde i dit drivhus. Så holder du alt, hvad der hedder spindemider og den slags væk. Ja. Fordi den har jo den her meget, meget karakteristiske, stærke lugt. Ja. Det kan skadedyr ikke lide. Nej. Du kan også gøre noget andet. Du kan knuse alle de der stykker der, hælde kogende vand på dem, lade den trække et døgn, og så vande dem ud, hvis du har skadedyr nede i jorden eller omkring jorden. Ja. Så sådan kan du bruge den, når den er afblomstret. Det er jo rigtig godt. Den er rigtig fin. Ja. Men ellers, meget af det, du har, det er jo pelargonier. Ja, jeg er helt vild med pelargonier. Ja, det kan jeg se. Så det kommer helt tilbage fra min barndom, hvor min mormor havde mange pelargonier i sin veranda. Mm-hmm. Og jeg altid syntes, det var sådan en hyggelig blomst. Ja. Og pæn med store, flotte blomster. Så jeg kunne lide den altid. Ja. Så dem skal jeg have mange af. Ja, og du har også mange forskellige typer. Ja. Både dem, hvor man mere går efter duften på bladene, og så dem, der blomstrer. Ja, det er zonale pelargonier, dem der er der. Ja. Og så kan man få brogetbladet.
Og man kan få stjernepelargonier og kaktusblomstrende pelargonier. Jeg har lidt af hvert. Jeg kan høre, at du er godt inde i stoffet. Ja. Men du er også med i Pelargonieklubben, ikke også? Jo, Ja. Pelargonieklubben Nordjylland. Så bytter I formodentlig stiklinger. Og Ja, sådan. det gør vi. God idé, så Ja. man kan få mange forskellige typer. Ja, Ja, vi skal herover. Nu kommer der jo rigtig blomster. Det der var knap så langt fremme, men nu kommer der blomster, når vi kommer herind. ja, Men lige inden vi kigger på dem, så skal vi jo have dine citrusser med. ja. Der er citrontræ her. Her har jeg indtil videre høstet 5 citroner, og der er allerede rigtig mange igen. Ja. Og så har jeg et appelsintræ derovre. Det har jeg ikke prøvet at høste fra endnu, men der er masser af frugter på det. Du kommer til det i år, kan jeg se. Ja. Fordi det er helt fyldt med frugter. Ja, Det kan godt være, at du bliver nødt til at tynde lidt på et tidspunkt. ja. Og her er det et limetræ. Ja. Her er der 2 store frugter, men de er ikke helt klar til at blive plukket endnu. Men du har høstet på limen også? Ja, det har jeg. Ja. Og hvordan er så smagen af de her frugter i forhold til det, man køber? Jamen, jeg synes, det er fuldt ud lige så godt. Og jeg synes faktisk, der er lidt en stærkere smag i dem. Og også når jeg skærer dem over og lægger dem i køkkenet som 2 halve frugter, så kommer der simpelthen en utrolig god duft i køkkenet. Ja. Så jeg ved ikke, om de er stærkere, eller hvad de er. Eller... Altså, jeg tror, det hænger sammen med, at når vi dyrker dem herhjemme, så er klimaet jo knap så godt som der, hvor de kommer fra i subtroperne. Ja. De gror langsommere. Ja, Og det er meget almindeligt, at planter, der udvikler frugter langsomt, de får kraftigere smag og duft, ja, end hvis de gror hurtigt. Ja. Så det skal nok være rigtigt, det du siger, at der egentlig er mere smag i dem her, end dem, man køber. ja, Og så har man lavet dem selv, så smager de jo endnu bedre. ja. Ja. Og så har du masser af roser. Ja, det har jeg. Ja. Det er James Galway, den der. Han er flot. Ja, Det skal jeg love for. Og de dufter. Nu har jeg Ja. ikke duft-tv, men altså, de har jo en fantastisk duft. Og sådan en ting, jeg lagde mærke til, da jeg så dem første gang, Birgitte, det er, at de er utrolig sunde. ja, Altså, der er ikke, som man siger andre steder, fyldt med bladlus og andre ting i. Hvad gør du? Jamen altså, de andre år, der har jeg jo sprøjtet dem. Ja. Men i år har jeg kun sprøjtet dem 1 gang, fordi jeg har fået at vide, at bierne ikke så godt kan lide de sprøjtemidler. Nej. Det synes jeg, det var synd. Ja. Så jeg har komposteret kogødning ned i jorden, og så har jeg brugt Osmo rosengødning. Okay. Det bruger jeg i juni og så i august. Ja. Og jeg ved ikke, om det kan være derfor, at de bare er sunde. Altså det, at du bruger en god organisk gødning, der er langtidsvirkende, det er i sig selv godt. Ja, Men jeg tror, jeg har en anden forklaring på, hvorfor du ikke har utøj i dem her. ja, Og det er, at du har jo alle de matrem stående herhen langs med. ja, Og de udsender altså en duft her på bladene, som vi snakker om derhen før, ja, som de fleste skadedyr, de ikke kan lide. Ja. Så det er en fortrinlig plante at have stående op af ting, hvor man vil undgå, at lusene går i. ja, Og netop roser kan jo være slemt til at få lus. ja, det kan Så det er en helt fin kombination, du har lavet her. Ja. Jeg tror egentlig, det er det, der er forklaringen. ja. Det tror jeg. Jeg har egentlig lavet kombinationen, fordi jeg synes, at blomsterne de passer godt sammen. Det er sådan en Ja. sød kombination, Ja. synes jeg. Ja, det er rigtigt. Så- Men, så slår du 2 fluer med et smæk. Ja, det var jo smart. Herinde bagved kan vi knap se så meget, fordi det ikke kommer rigtig op endnu, men der er der lidt. Ja. Du har jo for eksempel de stolte kavalerer her. Ja, Og det er Det er- noget, du laver selv, ikke også? jo, det er det. Det er frø, jeg har sået her i foråret. Ja. Og ligesådan den digitalis, den såede jeg sidst på sommeren sidste år, plantede ud inden frosten den kom. Ja. Så det er nok derfor, at den er i blomst. Ja, det er jo anden år. Ja, Og så kommer det normalt med Ja. blomst. Det er for øvrigt den, jeg synes, der er den kønneste, den der dejlige, mørke, lidt lilla røde farve. ja, Det er det, jeg sådan forstår ved en rigtig digitalis. Ja. Og de får jo i mange andre farver også. ja. Så har du så lidt hernede imellem også, kan jeg se, der er på vej. Ja, det er rød rævehale, den der. Ja. Og helt nede i bunden, der står der en lille bitte sag der. Det er en lupin, kan jeg se. Ja, det er en rød lupin. Ja. Og så har jeg en klokkefrøstjerne her, jeg selv har sået. Ja. Den er også ved at komme i blomst. Det er så, ja. Og så har jeg en dværglupin dernede, men den er afblomstret. Ja. Men man kan tydeligt se på bladene, at det er en lupin. Ja, Og så kommer der igen en rose der. ja, Ej, hvor er det det er flot. Geoff Hamilton. Ja. Den får ligesom sådan nogle tennisboldagtige Ja, det kan man godt façon. sige. Ja, Den er utrolig flot i fasongen. ja, Og den dufter jo også. ja, Og igen et utroligt sundt løv. Helt frisk grønt. ja, Det er skønt at se.
Sådan skal roser jo se ud, ikke også? Ja, Det er så træls, når de er fyldt med skadedyr og svamp. ja, det er rigtig træls. Så, ja. Men det kører fint her, kan jeg se. Ja. Vi skal herover og kigge, fordi her har du også masser af blomster. Ja, det er dahliabed, det der. Ja, for pokker. Så det er citrongult og hvidt, skulle det gerne ende op med at blive, Ja. når det hele kommer i blomst. Og igen, man kan ikke se det, men det står, jo, hvis man kigger ned, kan man se, det står i krukker alt sammen. Ja, det gør. Ja. Det er et krukkebed. Ja. Og der har jeg forspiret de fleste dahlier Ja. inde i orangeriet. Hvad gør du med dem om vinteren, Birgitte? Der graver jeg dem op af krukkeren, og så de knolde, der er dernede, og så renser jeg dem så godt som muligt for jord. Ja. Og kommer dem i nogle trækasser, jeg får med avispapir. Og så sætter jeg dem ud i udhuset, som er frostfrit. Okay. Og så står de derude, indtil jeg planter dem ud igen. Ja, men det er Og så først på foråret en gang. Ja, Ja. jeg plejer at plante dem ud sidst i april. Ja. Men de er jo kommet rigtig fint. Ja, Det er de. Og der er flere typer her, kan jeg se der. Der er nogle Ja. her, de kommer lidt senere end de andre, men det er jo så fint, at de ikke lige vælter op på én gang alle Ja. sammen. Og så har du en lille sød sag her, den kan jeg jo så godt lide. ja, det er et blomsterkarse eller Blomsterkarse. tallerkensmækker. Ja. Det er den, der hedder Milkmaid. Ja. Og den er jo fin, fordi den kan jo bruges til flere ting, sådan her. Ja, den kan man åbenbart spise. Du kan tro, man kan spise den. Altså bladene her, de smager lidt i retning af karse. Ja, Lidt skrappere end almindelig karse. ja, Men det kan den bruges til. ja, Og der er også nogen, der tager blomsten her og lægger ovenpå salater for at pynte. ja, Man kan også spise blomsten. Nu kan jeg ikke Okay. få mig til at tage den der, den er så køn, men Ja. det smager akkurat ligesom det her, altså lidt karseagtigt. men det skal jeg prøve. Ja. Det må du prøve, ja. Ja, Og så den her, den er jo altså så køn, den har du flere steder i haven. ja. Det er chokoladeblomst. Ja. Og det er nogle små stiklinger, jeg købte i foråret, dem der, som jeg så har plantet ud. Og de danner også knolde, og det kan lykkes at overvintre dem. Jeg har prøvet det et par gange, hvor det lykkes, men det er svært. Man kan ikke være sikker på, at de kommer op igen. Okay. Altså Så- du tager dem ind? Ja, jeg Ja. gør det på samme måde som dahliaknoldene. Ja. Og så planter jeg dem ud lidt senere end dahliaknoldene. Ja. Men det lykkedes mig i 2 sæsoner at få dem i blomst igen. Okay. Men jeg vil prøve igen med alle dem der. Ja, selvfølgelig da. Den er utrolig flot. Ja. Det er den. Og jeg synes Dejlig også, farve. jeg kan også godt lide, at de står sammen med de grå, de her Ja. hellekrysum. Ja, Men den hedder vist også evighedsblomst. de passer jo også fint sammen jo, Ja, farvemæssigt. ja. Det gør det. Ja. Og det fortsætter herhen af. Ja, det er mit blå og lilla bed. Blå og lilla. Ja, Ja. Og vi kan jo starte heroppe i hjørnet. For det er jo også noget, du har så selv. ja, det er Latyrus, Ja. og den hedder Flagship, den der. Flot farve. Ja, Meget flot. jeg tror, det er 3. år, at jeg har taget frø og sået Ja. af den der. Ja. Og så er du sikker på, når du tager den fra den her plante her, du ikke har andre i nærheden af andre farver, så får du den farve igen. Ja, For ellers så kan de jo godt komme til at krydse med hinanden. ja. Og så en lille sag her jo. Ja, det er den blå lavendel. Ja. Den har overvintret i den balje der. Og Okay. så har jeg klippet den helt ned i efteråret. Ja. Og da den så begyndte at skyde her i foråret, så klipper jeg den lidt ned. Alt det visne klipper jeg væk, og så klipper jeg lidt af toppen ned. Ja. Og så nu synes jeg, at den kommer fint. Den kommer fint nedefra. Ja. Bruger du den i husholdningen? Nej, det gør jeg Det gør du ikke. ikke. Nej. Der er altså en del, der anvender lavendel i forskellige sammenhænge. Ja, Men det er jo en ret kraftig duft og smag, den har. ja, Så. Men der er jo også kraftig duft ved nogle af de her ja. pelargonier her. Ja, det er duftpelargonier, jeg har i Ja, den tak. kasse der. Og den har jeg jo en helt anden historie om, den der. Ja, Fordi da jeg var barn, der fik vi sådan et blad her, når vi havde ørepine. ja, Og så rullede vi det sammen, og så kørte vi det ind i øret. ja, Sådan. Og så fik vi at vide, nu holder ørepinen op. ja. Jeg ved ikke, om det passer. Altså, jeg har læst, at det skulle have en betændelsesopløsende effekt. Så jeg tror, det er derfor, at man kom dem i ørerne. Ja. Ja, Så vi kaldte den altid for ørepineplante. ja, Ja. Og den her, det er jo også en dejlig sag. ja, En salvie. ja, Ja, den har jeg også selv sået. ja. Flotte farver. Ja, Og den her, den ser man altså ikke så tit. nej,
Det er en dusksalvie. Ja. Den har jeg også selv sået. Meget, meget elegant. Ja, Det er den. jeg synes, det har en flot farve. Ja. Og det er jo en fremragende idé, det der med at have dem i krukker, fordi du kan altid rykke dem lidt i forhold til hinanden, sætte farverne sammen, som du vil. Ja. Men det giver jo sådan noget arbejde, det må du indrømme, Birgitte, når du skal passe dem med vand og den slags. Ja, jeg har taget tid på, hvor lang tid det tager at vande alle mine krukker. Ja. Og det tager 1,5 time. Ja, det vil jeg godt tro. Det Så, men jeg synes, det er hyggeligt. Så går jeg med vandkander, og så kan jeg sådan gå og se til, hvordan de har det, når jeg går og vander. Super. Ja. Hold dem i orden samtidig. Ja. Ja. Og så skal der lige være plads til et lille drivhus. Ja, Det ser ret nyt ud. det er det ikke. Nå. Det er gammelt, faktisk. Jamen, så har I holdt det godt. Ja. Det er pænt rent jo, fordi det er tit, de her flade her, de bliver så grønlige hen med tiden og uigennemsigtige. Ja. Og der har du så lidt spiseligt inde. Ja, der er en aubergine og peberfrugt og 2 forskellige tomater. Ja. Og så har jeg de hornvioler. Dem skal jeg klippe ned og se, om jeg kan få dem i blomst igen. Det kan du. Ja. Altså hornviolen, den er jo flereårig, så det bliver ikke noget problem. Nej. Den er 5 cm over jorden, og så kommer de igen nedfra. Ja. Det er fint. Ja. Det var noget af det her, man godt kan gå i svime over. Sikke en blomst. Ja, den er flot. Ja, det er den. Og det er igen en dahlia. Ja. Det er mit pink- og purpurfarvede bed, det her. Aha. Og det her, det er en rød rævehale, ligesom dem, der var over i det bed derovre. Ja. Den har jeg selv sået. Og den trives utrolig godt i den kruk Ja, der. det skal jeg lov for. Ja, Den står fint der. ja. Den her er jo også meget, meget sød. Ja, det er kongelys. Ja. Den har jeg også selv sået. Mm-hmm. Den såede jeg her i marts måned og plantede ud i slutningen af maj, så jeg er lidt overrasket over, at den blomstrer, for den er jo 2-årig. Jamen, det er faktisk godt gået, det er det. Ja, Og det er jo ikke almindeligt at se kongelys i den farve. nej, Fordi normalt, når man ser dem i naturen, så er de gule. ja, Og i haverne ser man dem også samtidig i hvid, men den der, den er lidt speciel, synes jeg. ja, Den er flot. ja. Og så har jeg en højsera også. Den har også overvintret i den kruk. Ja, den er flot. Ja, Elegante, små gule blomster, så det er dejlige farver på løvet der. ja, Ja. Okay. Og så skal der lige være plads til en kalder også. ja. Den har jeg også overvintret, den der. Den lå jeg bare stå i krukken. Ja. Men jeg tror, jeg skal dele den. Skal man gøre det om forår, hvis til næste år, når jeg vil have Det den kunne ud? du gøre til foråret, når de begynder at skyde, så simpelthen sæt den i stand. Der kunne sagtens blive 3 ud af den her i hvert Ja. fald. Og sæt den i 3 potter. Ja. Så får de også lidt mere jord, og så vil de nok komme lidt bedre i gang med at Ja. skyde på. Fordi Ja, det er meget i en pot, det der, men Ja. det går nok an. ja, Og hvor der er plads, der er der pelargonier. ja, Det er stort set alle steder her. ja. Du Og har de det. øverste pelargonier, det er fra min mormors veranda, Okay. som jeg har fået stiklinger af. Så har jeg selv lavet endnu flere stiklinger ud af dem også. Ja. Så, Jeg kan se, det er små celler. Har du styr på, hvad de hedder? Eller? ja, næsten alle sammen. Ja. Jeg sætter sådan nogle planteskilte i med navnene på. Ja. Jeg synes, det er sjovest at have pelargonier, når man ved, hvad de hedder. Jamen, det er rigtigt. Ja, Og især når man er pædagogsamler, som du er, så Ja. er man næsten nødt til at have styr på, hvad det er for noget. ja, Og I bytter med hinanden, så skal I også vide, hvad I får, ikke også? ja, Så det er meget naturligt. Jeg tror, vi vil gå den her vej, og så rykker vi ja, stolen lidt, så fotografen han kan følge med os. ja, Fordi herover har du roser også ja, langs med. Der er lidt åbent her, men det er med vilje, siger du. ja. Det er fordi, at de der klatrerose, der har jeg ladt mig fortælle, at de lige skal have lov til at sætte sig, inden man kommer bunddækket ud. Ja. Så der venter jeg med til næste år. Så de har fået rigtig godt fat med rødderne. Ja, Og så en lille sjov sag der i midten. ja, det er et magnoliatræ, men jeg kalder den for min pind, fordi jeg synes ikke, det er ret meget mere end en pind. Den har jeg købt på nettet, Jo, så men den er begyndt at skyde. ja, Den skal nok blive til noget. ja. Og de roser, jeg har plantet der, den hedder gerberose, og den er skyggetålende. Jo. Ja. Jamen, så er det jo et fint sted, den står der, Ja. hvor der netop er skygge. Ja, Og så kan jeg godt lide at få det her net op her, som I kan binde roserne op af, ja, efterhånden som de kommer op. Det er smart. Må Ja. holde styr på dem på. ja, Ja, og det bliver ved her. Flere roser. ja, det er en alkymist, den der. Ja.
Den har så lidt forskellige farver. Den er både lyserød og gul og aprikosfarvet. Flere farver i den samme blomst. Ja. Ja. Og så skal der altså også være plads i en have af din art i hvert fald til et stavlebed. Ja. Og jeg har rigtig mange forskellige planter der, men noget af det er gået til her i vinter. Ja. Så det kan være, at jeg skal forny det lidt, har jeg tænkt lidt på. En ting kan du glæde dig over, og det er, at dine høstanemoner, der står helt over bagved hegnet over, de kommer jo flot alle sammen. Ja. Masser af knopper i, kan jeg se. Ja. Ja. Det kan ikke gå godt alle sammen, Birgitte. Det må vi jo leve med, det der. Der er altid noget, der går til, Ja, det er. Vinter. Ja. Så må vi glæde os over det, der går godt. Ja. Vel, og så et hav her igen. Ja, det er mit lyserøde og lilla bed. Aha. Og der har jeg sået noget af det, og noget af det har været små stiklinger, jeg har plantet ud. Ja. Den der kæmpe verbena, den har jeg sået. Den synes jeg, den er sjov. Det er den også. Ja. De fleste verbener er jo ganske lave planter, så det er sjovt at se den i den udgave der. Ja. Den her er jo altså også lidt speciel. Ja, det er en voksurt. Ja, meget, meget flot i farven. Ja. Vel, og så har du en stol her. Ja. En lidt speciel stol. Ja, man skal nok ikke sætte sig på den, Nej, det tror jeg ikke. heller ikke. Det var sådan en sjov idé, jeg fik. Jeg kan så godt lide de der husløg, og så synes jeg, det kunne være sjovt at lave det til et stolesæde. Ja. Så jeg købte sådan en gammel stol i en genbrugsbutik, og så har jeg malet den hvid, og så fjernet stoffet på sædet, og så sat de her trærammer på, og så fyldt lidt jord i, og så har jeg ellers plantet til med husløg. Jamen, det er en fin måde at anvende en gammel stol på. Ja. Bestemt. Ja. Her. Altså også flot her. Ja, det er vist en gammeldags mameluke-ærme. Ja, det er det nemlig. Ja. Med de rigtige masser af striber i bladene der. Den har jeg også selv sået. Ja. Og så har du en dværgkalder her. Ja. Der kommer jo masser af blomster i. Ja. Ja. Vi skal altså lige have den her med, for den var jeg ved at falde i svime over, da jeg så den første gang. Eller rettere sagt, man kunne dåne af det her. Ja. Det er utroligt, som den dufter. Ja, den dufter altså godt. Altså jasmin, dobbelt jasmin. Ja. Meget, meget flot. Og der sagde du lidt om, at du synes, den blev lidt bar for den. Der skal du lige huske på, hvis du synes, den bliver for bar hen over årene, så skal den tilbage. Ja. 20-30 cm over jorden, 40 måske, og så lad den komme nedfra igen. Ja. Fordi det første år får du selvfølgelig ingen blomster, men så kommer der blomster igen. Ja. Den har godt af en gang imellem at blive forynget på den måde. Ja. Det har den. Og her er løvefod. Ja. Oj. Masser af løvefod. Det er også en meget elegant stavle. Ja, jeg synes, den passer godt. Det er meget i skygge, det her bed. Ja. Og jeg synes, den lyser godt op. Ja, det gør den også. Ja. Og så skal vi lige have den her med, for der er ikke ret mange, der har den. Jeg tror, det er en fredløs. Det er fredløs, ja, lige præcis. Det kommer med masser af gule blomster op og ned af stænglen her. Ja. Meget flot plante også. Fint bed. Ja, og så især i den dybe skygge her, ikke også? Jo, så er det meningen, at de der brogetbladets hoster, de skal plantes ud dernede i bunden. Op i bunden der. Så de dækker. Der er småt begyndt at få fat i planter, som jeg skal plante ud. Okay. Ja, vi skal jo lige herom og kaste et blik herned af. Vi kunne jo gå her i timevis, Birgitte, men vi skal lige se, at du har jo altså roser hele vejen ned her. Ja. På begge sider. Ja, det har jeg. Så det ser skide godt ud, det gør der. Og så bunddækket med pileurt. Ja, det er en tæppepileurt. Ja, det kan jeg se. Den lukker fuldstændig. Ja. Men vi skal altså lige have tid til at ind i dit orangeri her til sidst. Ja. Fordi det er jo et pragtfuldt sted, du har her. Ja. Og jeg kan nok se, hvorfor det blev lavet i sin tid. Det er jeg næsten sikker på. Ja. For du har jo fuld gang i din opformering af pelargonia her. Ja, det har jeg. Så du bruger det som drivhus nærmest? Ja, det gør jeg. Jeg opformerer planter herinde. Ja.
Det er formålet med det. Ja. Og så samtidig så er det et godt opholdsrum. Mm-hmm. Og det forlænger jo havesæsonen, fordi man kan begynde at sidde herude allerede i marts måned, så begynder varmen jo at komme. Ja. Og så sådan noget som din olivendom, den har du vel også herinde om vinteren. Ja, og lige sådan mine citrustræer også. Ja, præcis. Hvor de får masser af lys. Ja. Og jeg kan se, at I har en brændeovn stående derhen, så I kan altså holde det her rum frostfrit. Ja, den kører om natten, når der er frost, og så holder temperaturen sig om dagen. Ja. Så er det jo lidt smart med den skorsten, at den vender mod syd, fordi den skygger lidt for solen. Den tager lige det værste. Ja. Og du laver ikke bare stiklinger, for her står der jo en lille kasse her, og der står aurikler og frøstjerner og lupiner, og jeg ved ikke hvad. Her gemmer du frø. Ja, jeg er begyndt at samle ind fra haven. Ja. Og når vi så kommer hen på det tidspunkt, hvor de skal sås, så sår du ud herinde også. Ja, det gør jeg. Det er pragtfuldt sted, det her, det er det. Ja. Og så har du ikke et hul i vindueskarmen, stort set. Nej. Igen pelargonier. Ja. Der er nok 50-60 forskellige pelargonier i vindueskarmen. Ja. Og jeg synes, det er hyggeligt at have hele karmen fyldt med pelargonier. Det minder mig om min barndom. Ja. Ja, det er flot. Ja. Det er det. Spændende have. Ja. Meget. Spændende blomkål. Lidt løst i det. Jeg ved ikke, hvad hende kan få ud af det. Du får lige det her. Han kan sagtens bruge det, så det er heller ikke noget, der for. Det jeg ved til gengæld er, at han kan få noget ud af det. Han kan få noget blomkålsgratin og forskellige andet. Men det han også vil lave, det er ud af alt det her frugter, jeg ved ikke hvad, se sådan noget tomater og den slags videre, vil han lave